Hej, jeg hedder Bob34, men I kan bare kalde mig for Bob. Jeg har længe ledt efter en SMP, jeg kan join, men jeg har aldrig vidst, hvor jeg skulle starte. Da jeg fandt Amadeus SMP, blev jeg så glad, at jeg fik vand galt i halsen. Det her er hvorfor jeg skal med på Amadeus SMP. Jeg er ikke så god til diverse Minecraft skills, men jeg er en ret så god komiker, hvis jeg selv skulle sige det. Jeg er i hvert fald altid klar på at få folk til at le. Forstår I det? En le, som jeg griner? Nej, okay. Udover det elsker jeg også at hjælpe folk, selvom min hjælp nogle gange leder op til, at alt går helt bananas. Jeg håber virkelig ikke, det er blevet brugt som holdansøgning. Jeg er i hvert fald ret god til at redigere og udtrykke min humor visuelt, og jeg håber inderligt, at jeg bliver accepteret. Tusind tak for at lytte med.